Vente. Så er vi på tur. Nu er vi kommet til Hongkong. Og vi har ikke sovet i flyet næsten. Hvordan har vi det, Bente? Ja, vi er trætte. Vi er meget trætte. Men der var ikke problemer på grund af Paris. Fordi der kom en mand, der stod imod os, da vi kom ud af flyet. Så det var så nemt. Ja, hvad skal vi nu? Nu står jeg og venter i Hongkong, fordi vi skal flyve videre til Manila om 40 minutter. Okay, det gør vi. Det er vores værelse. Her skal vi bo de næste 3 måneder. Det er min seng. Og Bentes seng er herovre. Det er ikke frygtelig stort herinde, kan man ligesom sige. Og vi har vores luft. Aircondition. Det er rimelig varmt heroppe, kan man godt sige. Klokken den er 4:30. Morgen. Vi kan ikke sove. Vi har sovet 1,5 time i nat. Vi var meget stadig meget trætte. Vi er opsluttet i vores krop. Det er alt under det hele. Det er varmt, da vi har det blæse heldigvis. Vi vil frygtelig gerne sove, men kan vi ikke. For lige skal vi op om morgenen og sove med natten. Dag er sådan den 4. Det vil sige, at vi har været herovre lørdag, søndag, mandag, tirsdag og onsdag i dag. Og vi har spist ud alle de andre gange, hvor vi har spist burger og ris og burger og ris. Og burger. Det er vi lidt træt af, og det er lidt dyrt. Så vi besluttede for, at vi ville købe noget ris og nogle frugter. Man kan nemlig købe varm ris for over, hvis de altid forstår engelsk. Hvis de forstår engelsk. Det gør de ikke alle steder. Men vi prøver. Så vi sidder og griner lidt, hvad man spiser. Så vi tager lige lidt ris. Det er godt, at det er koldt nu, men det smager godt alt sammen. Ja. Det er rart. Ja. Og så har vi noget. Det er lige Majas køkken, vi har gang i. Ja, det er Majas køkken her, der bruger fingrene. Det er ikke så hygiejnisk, men vi er meget spændte på, om vi får det rigtigt på et tidspunkt af det her show. Men det smager godt. Det smager, det smager rigtig, rigtig godt. Men der mangler lige lidt salt på ris, men det har vi. Og hvorfor vi har det? Fordi Bente, hun havde diarré i går. Det var ikke så meget. Ja, så. Er der et hul i den her? Jamen, der er et lille bitte hul. Og det er en hjørne. Nej, i en hjørne. I det ene, der er bare på at hælde. Man kan ikke kalde det diarré, men jeg skulle i hvert fald ikke putte. Nå, jeg siger det på den måde. Hun beskrev det meget levende for mig, så jeg ligesom vidste, hvordan det var en eller anden gang i forne. Ja. Så jeg er klar. Så det er lidt spændende at se, hvordan det går med, når vi har spist det her måltid. Fordi alle andre gange har vi også spist, jeg noget ikke pænt pæne steder. Ja. Nå, men det gad vi ikke mere. Så har vi en mangofrugt. Det smager. Den smager rigtig delicious, om jeg må sige det på engelsk. Ja. Man skal skrave skinnet af, hvilket er lidt svært, men vi prøver. Og så smager den bare tam-tam. Det smager rigtig, rigtig godt. Den smager rigtig meget. Mm. Den er sådan. Den er meget fyldig i smagen. Ja, meget fyldig i smagen. Men at få herovre mange drinks, men det kan man også derhjemme, tror jeg. Mm. Det er jo ikke noget, vi ved noget. Det er jo ikke noget, det har I jo været i lang tid. Ja, så skærer vi bare sådan lidt her. I kan måske ikke se det, men jeg har faktisk meget beskidte fingre, mens jeg sad og gør det her. Men vi har altså vasket med, men de bliver så sort under neglene. Ja, det gør de. På grund af det støv og forurening, der. Vi er meget beskidt, vi er meget sort. Ja. Når man kommer hjem, så synes man simpelthen, at det er brugt. Men når man så har været i bad, så er man en hvid dansker igen. Så det er. Ja. Ja. Og der er en frugt inde midt i den. Vi har ikke prøvet dem før, det er første gang, jeg prøver dem. Det er fandme, at jeg prøver det her show her, så det er ikke så nemt. Nå. Så har vi et halvt banan her. Det er godt på små bananer, du får det ind i dem her. Og de smager altså også af meget. Det er noget helt andet end hjemme i lille Danmark. Det kan nok ikke ses på videoen, at de er mere gullige i det, tror jeg. Det ved jeg ikke. Nå. De smager i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig meget. Så smager de bare godt. Sådan her. Sådan. Og så mangler vi lidt vandmelon. Så mangler vi lidt. Jeg tager lidt væsepapir her. Ja. Og i dag, der har vi for første gang ringet hjem. Vi vil løse ikke ud til det store mål for at kan ringe hjem, fordi jeg det er stort. Der er over 2.000. Så er vigtige ting. Kan vi udkende maskiner? Ja. Og det er de meget vildt med filipin, åbenbart. Utrolig vilde med. De synes, det er enormt sjovt at stille sig op og svømme på en ejler. Det er faktisk det bedste herovre. Det er deres kogemaskiner, men de kan blot stå og svømme på dem. Dog skynder de sig væk bagefter. Og så bagefter, så kan man se på den kogemaskine, hvor gode de er til at synge. Men det når de jo aldrig at se, fordi de altid smutter væk. Ja. Men de er også rigtig gode til at synge herovre, faktisk. De synger om meget hele tiden. Også drengene. Ja.
Det er utroligt. Og så spiser vi sådan her. Så spiser vi det der. Noget andet og vigtigt, vi skal lige vise her overfra, hvor jeg præsenterer. Blæserkaj. Ikke at forglemme Kaj. Han er vores ven. Han er den eneste med hankøn, vi tager snak med. Ja, fordi filippinerne, de er meget fascinerende af vores hvide skæg, kan vi fornemme på det hele. Så derfor er Kaj den eneste hankønsvæsen, vi snakker med Blæserkaj. Kaj er nok meget grænsesøgende. Den prøver at tage fat i vores moskitonet. I går slugte den sådan lidt Benny Mølvis moskitonet. I kan se. Så det gik i stykker nede i forneden, men det... Det kan man ikke se, men det er lige derovre. Ganyan ang uso-uso ngayon. Pag may balikbayad, ganyan ang hinahawakan. Ente? Ma! Kalina! Yaks! Yaks! You will hear? Ay, you will... It's very beautiful. But you're not going to wear this. Only special occasions like this. But before, every Filipina wear this. Oh, when they're going to... But we don't. You don't use it. It's very beautiful. Så vi smukke Karina, hendes filippinske dress. Det er for sygt, det her. Nej, det har du jo ikke.
siger du? Det har det ikke. Åh, oh, der kommer en smuk en op her. Åh, oh, se den her. Åh, oh, you're beautiful. It's really beautiful. Hello. Look at us, we're Filipinas. Very beautiful. At the spray net, ma? Pagkagibos na. Oh. What's that? It's a video camera, but it's not ours. Moving camera. Kaffe, deres kiks. Deres formiddagskaffe. Så er vi over til Bernse. Og Benjel! Benjel! Åh, oh, nu kommer det lige. Jeg skal lige her. Der er Rachel, hun ligger så. Shelby. Jeg kan ikke lige helt huske hendes navn. Hun, hendes bedstefar, hendes far, hendes mor blev voldtaget af hendes far. Hun er lidt underlig, men hun er meget sød. Ham ved siden af, han mangler det ene øje. Men en meget sød dreng. Hvad er det? Vi kan bare skynde der, så kan han sætte sig op. Skal man hjælpe? Så går vi lidt her. Det er nemlig Bentes barn. Det er ham Bente bare at stå. Men hjælp. Jeg har ikke sagt alt for din enkelte. Ej, Jason. Mm-hmm.
Jason ligger her. Daniel, du lige vil kravle op på Shelby. Joanne? Åh, hun er lige på mig. Nu skal jeg filme en skuespiller, tror jeg. Jeg er optaget helt tæt på. Hvad? Jeg er optaget med den tætte. Ja, det tror jeg bliver bedre. Så er vi i gang med skifteriet her. Ja. Man selv her, hvad vil have, vælge en stofle eller en stofle. Og Shelby, hun er en af dem, der bruger mange af dem. Den skider som dag, men ikke nu. Der var vi heldige. Hun nok er meget vildt. Ja. Nej, det er det. Stop. Så under numsen. Så er Daniel. Puder, det bruger de meget hårdere. For hele kroppen. Så. Så vigtigt. Så gælder det om at få den stram. Virkelig stram. Og Shelby, du elsker bare at blive filmet, hva'? Hun bliver en filmstjerne, gør hun. Læg mærke til, hvordan hun har taget. Hun kan være til heldig at vælge en, som ligger stille, nemlig. Ja, hun var specielt udvalgt. For det kan godt være en kamp. Hold lige ved barnet med kameraet. Skal jeg lige? Ja, det er lidt tættere på. Ja. Sidder hun lige med Johnson. Der har han igen. Så for søren Shelby her. Det bliver lidt store underbukser, men det er ikke nemt. Sådan. Så er hun klar igen. Sådan. Og frisk og klar. Med veninerne der.
Hvad siger du? Hun er blevet stor. Ja, hun er så. Hun er stadig større fingre. Få Marellas opmærksomhed. Det er ikke helt den raket, når vi kalder på. Nej, det er noget. Det er en af dem, der har Oh!
solen kom fra. Skal jeg optage opad, så man kan se, hvor høj den er, eller hvad? Her kører jeepen meget roligt. De har nemlig holdt et kryds. Den må lige hen, der sidder en mand hen nede under skyggen i træerne. Thank you.
Hey Luigi! Se kameraet. Skal du ikke komme op? Hvad? Wow, Lorenzo is sleeping now. Han sidder ham af til. Wait.
B-boy. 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 Mit chokoladefinger i det hele. Sidder Bente i al sin magt og vælge. Thank you.
Snart er færdig, for det begynder at regne. Ja. Ah. Hvad er det, når han op? Stop, skal vi ind her over skulderen. Det var det, jeg gerne. Det er lidt flyttet her. Thank you.
Jeg synes, det er skægt, det her. How old is your mom? Oh, 43. Oh, very young. Yeah, she's... Oh, she's 45. Any look at my mom? No, my mom is 45. 45? Yeah. You're not sure? No, I'm sure. There we have Ruth. There is Ruth. The cook? The cook. The little woman. The little woman? The one who prepares your breakfast, yeah, and your dinner. We will miss her. When you start cooking your own. No. We just need to make the pasta. The healthy salad. I told them to learn how to do it so that they can make it in their own. Yeah. Sunny boy, August 15. Oh, okay. Have you filmed the cat? Yeah. Okay. Illinois. Only yellow one. I'm filming. Well, friend. Som lægger mig til, så er det danske flag, okay? Jeg kan tage mit det. You know, Dayo came to visit us with her groom cookie. She did this to her. Den der spiser lidt salat, inden hun skal skære kagen. Det er bare et lille stykke, Bente, ikke? That's really big. That's also small. Yeah. Okay. Filipino size. Oh, Filipino size. Det er en ube cake. That's ube cake. Ube cake. Det er noget, som de er helt vilde med herovre. Bente, har du filmet kagen, så man kan se, hvad der står? Har du filmet kagen, så man kan se, hvad der står? It is? It's lavender. Look at the color. It's purple. Yeah, it's purple. Good day, Bente. You see, it's purple. It was fall in Denmark. I had to wash up, clean all the cakes. Det var vitsen, vi kom fra, lige med Karine Mølby, det kan være. Karine Mølby? Nå, kan jeg. Sådan her. Okay. Kan man se. Det er sådan, du skal tjekke ned den der hul, der er, man filmer. Det har jeg tjekket, man kan godt se det, Bente. Du er med. Det hele er der. Det hele? Ej, det hele. Kommentarer. En filippinsk kvinde, der ikke er gift, hun vifter sådan her. Fornemt. Filippin kvinde, der er gift, hun vifter sådan her.
af, hvordan tror I så en mental syg filippin er efter? Gør den sådan her. Ahahaha, det er en af de bedre filippinske vitser. Det er en af neosvitser ud fra Holy Infant. Nej.